bukke. Ja, der er gået 37 minutter. Det er Corollaen, ikke? Jo. Se, kan du se? Hvad jeg sagde? Nej, men du har glemt den sidste knap. Ja, den skal glemme sådan. Ej, jeg ser tyk ud. Ligner Karl Det er Stikker. fordi, du laver... Jamen, jeg ligner Karl Stikker. Det er det samme hver gang. Det bliver aldrig rutine. Hvornår bliver det rutine at vinde en million? Der vidste jeg, at vi havde millionen. Ja, vi havde en million. Kan du se det? Du kan se det for mig. Ja, der er ikke noget. Ups. Sådan, så er man nede og gå. Kan du se? Kan du se? Jo, vi er som en storbonde. Jamen, det er jo onkel Arne, der. Ja. Jo, vi er som en storbonde. Nej, allerede der ved jeg det. Kroppen som hjernen. Kommer det gode. Hvis de har klippet det. Øs af viden, ikke? Øs og viden. Det er også et spændende program. Vi siger jo ingenting, fordi vi er suget ind i det. Vi ved det nu. Vi sidder bare, vi leger med musen. Krukker med det. Men de har klippet det ud med tiden. Jeg er helt beskæmmet over, hvor grim jeg er. Nej, nu skal du ikke. Det er kroppen som hjernen. Som en Armen var frem igen. Jamen, det var jo nærmest sådan en... Nej, det er helt vildt, det der sker lige der. Det... Kropskontakt i 3. klasse. Ja. Så du? Ja. Sådan her, hånden går op og ned. Sidste gang, der var det den der. Jamen, nu er den der opad. Respekt for publikum. Ja, naturligvis. Respekt for publikum. Og for verden. så tror jeg, vi går. Jeg tror, det er sådan fjernstyret. Ja. Se. Jeg synes, det er godt. Jeg synes, vi ser højrøget ud på den uhyggelige måde. På den joviale måde. Men husk på nu.
Jeg ligner kraftet med Karl Stikker, det skal der gøres noget ved. Se, han skal ikke fange sig ind på noget. Han kan ikke fange det. Han er glat som nål. Han er glat som nål.